Platforme som Wolt og Just Eat gør det udfordrende for restaurantindehavere at skabe en stærk personlig branding på grund af høje provisioner. Med Damon kan du dog slippe for alt det. Du kan nemt angive restaurantens åbningstider og lukketider. Giv dine kunder en app med et enkelt klik, vælg mellem mange forskellige og smukke menudesigns. Tilføj betalte og gratis muligheder for maden uden begrænsninger og implementer et intelligent system, der foreslår drikkevarer og salater under bestillingsprocessen. Lad os nu se på leveringsmetoderne, udbringning, takeaway og servering på stedet. 3 muligheder, som kunden kan vælge imellem. Der er også mulighed for at vælge adresse direkte fra kortet. Damon tænker også på dine kunder, der er til stede i restauranten. Med det smarte bordsystem skal kunden blot scanne QR-koden på bordet og kan nemt bestille uden at vente på en tjener. Efter bestillingen kan kunden følge status på sin ordre, indtil den er modtaget. Med gavekortsfunktionen på Damon kan dine kunder købe gavekort og give dem som gaver til deres kager. Derudover vil du nemt kunne administrere og følge op på alle solgte gavekort, det samlede beløb og historikken for brug af hver kode. Lad os nu kigge på vores reservationssystem til tider, bord eller event. Dette system giver brugerne mulighed for nemt at vælge og reservere deres ønskede tid direkte gennem din hjemmeside. Med et enkelt og hurtigt brugerinterface skaber systemet ikke kun en bekvem oplevelse for kunderne, men giver dig også muligheden for at administrere mere effektivt og undgå fejl eller overlap i reservationerne. Den smukke og brugervenlige administrationspanel i Damon giver dig mulighed for at ændre indstillinger og få forskellige rapporter uden behov for teknisk viden. Med et engangskøb får du livslang adgang til én domæne uden behov for årlige eller månedlige abonnementer, og du kan begynde at opbygge dit brand. Kom og vær en del af vores fællesskab.